Der var engang to unge svenske studenter ved Universitetet i Lund. De havde fået et stipendium, og det brugte de på den eneste fornuftige og naturlige måde, så at de, da de næste morgen vågnede i et hotelværelse, ikke havde anelse om, hvordan de var kommet der, eller i hvilken by de var. Den ene af dem gik hen og lukkede vinduet op og så ud på torvet, og der så han en sporvogn og en rytterstatue. Men det kan man se så mange steder i verden, så det sagde ham ikke noget. Så sagde han til kammeraten, jeg ved, tager mig faren inden det var, vi er ham nat. Evig Göteborg, evig Landskrona, evig Stockholm, evig Nordjylland. Intet har med faren, ved jeg, var vi er. Og så kom der en lille sød gråspurv hoppende ud i tagrenden. Den satte sig ganske stille, lige uden for vinduet, og så sagde den, meget dybsindigt, pøde. Så sagde svensker, nu ved jeg, var vi er, vi er i Malmø. Og mens jeg ved det, så kommer i tanke om, at der jo er så mange gloser i det svenske og det danske sprog, som lyder ganske ens, men betyder noget direkte modsat. Og det er ofte, hvor det svenskerne vanskelighed, når de kom til København. Hør bare for eksempel, hvordan det gik den svenske grosserer fra Sverige. Se nu, vil jeg en viari, historien om en patron, en svensk grosserer fra Sverige, som skulle på restauration. Han gik sig en tur i Tivoli, der traf han et sødt lille løg. Han sagde, hvad æger dog rolig. Hun sagde, gud, jeg synes, jeg er støj. De åd sig, og det var ikke gratis, på Vivex menukortet rundt. Han sagde, jeg er tjær i potatis. Hun sagde, gud, hvor er det ondt. Og just som hun grundede på, hvad hans tegnebog gemte i sig, så sagde han, nu måste jeg sove. Hun sagde, det sker hjemme hos mig. Frem kørte en bil af de dyre, og pigen agerede lås. Han sagde, den måste jeg hyre. Hun sagde, gud, er der matros? Så kom han, om ikke til Malmø, så til gaden af selv samme navn. Han ankom med hikke og kvalmø, og så blev der vel nok faste navn. For pigen hun låste sit rum af, men svenskeren skreg på polis. Han sagde, jeg har jo min bomme. Hun sagde, gud, har der gebis. Den næste dag kom han med ferien, men han rejste hjem på kredit. Ak, danskernes plyndring og herjen, har svenskerne døjet så tit. Han savnede sin klokke med kedja, sin plånbog, sin ring med platin. Og hvor var de henne? Det ved jeg. De var standet kvar hjemme hos pigen. Hans tegnebog lå bag reolen. Hans guldur i sofaen fandt. En bukseknap fandt man i stolen. Men det var vist ikke engang hans.